Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Angulus. Her er vi fat i en helt klassisk model, lavet som vinterstøvle med sort glat skind, snøre, og indeni er den fyldt med dejlig varm uldfor. Så den er altså super skøn at have på. Og det er det jo den klassiske model med den gode brede fod her, med rågummisåler, som vi kender fra Angulus, blød, fleksibel og lækker at gå i. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.